er kommet foran 1-0 på Osbroer var mand nummer 7, August Carlsson. Så var det 1-2, ikke? Okay. Og så var det der til sidst, ikke, hvor de så får en. Ja. Og der er det lykkedes så. Altså, FCK skulle have lukket ned fra start af, ikke? Altså, det, ja. Så kommer de ud, ikke? Et kæmpe stort tillykke til FC Nordsjælland.